Her vil jeg gerne anmelde filmen Tomorrowland, som er lavet af Disney. Hvad jeg synes om den, kan I høre her. I filmen ser man Casey, som der godt kan lide videnskab. Man ser også Frank, som er spillet af George Clooney, som er skuffet over en oplevelse tidligere i sit liv. De to møder så hinanden og har en fælles skæbne, som fører dem ud på en farlig opgave, nemlig for at finde hemmeligheden om Tomorrowland, en by, som der ligger i et alternativt univers. Men vil ikke komme ind på mere om, hvad filmen handler om, da jeg ikke vil afsløre for meget filmen. Jeg synes, det er fedt, at Disney prøver at lave en film, som har et alvorligt emne. Hun rigtig godt lide historien, og de forskellige personer, der var med i filmen. Der var en masse god humor med i filmen, som der måske kunne blive lidt for meget til tider. Men filmen indeholder også en del action. Jeg kunne også godt lide effekterne i filmen. Dog synes jeg, den blev lidt forvirrende. Blandt andet får man aldrig at vide, hvorfor de to har en fælles skæbne sammen, og hvorfor de blev udvalgt til den opgave, som de blev sendt ud på. Men til gengæld synes jeg, det er fedt, at Disney prøver noget nyt. Jeg vil gerne give filmen 4 ud af 6 stjerner. Jeg synes, det var en god film. En masse underholdning, god humor og en god historie. Jeg synes også, at de personer, som der er med i filmen, spiller deres roller rigtig godt. Hvis I kan lide godt mysteriet, så er det en helt klar film, jeg vil anbefale jer til at se. Det var det for den her gang her. Hør med næste gang, når jeg anmelder endnu en film.